Hej og velkommen til Trump International Golf Club i Dubai. Jeg står lige nu ude foran entréen og venter på at skulle ind og spille 18 huller. Jeg har hørt, at det skulle være helt vildt, og Trump er primært kendt for at have meget, meget hurtige greens og meget, meget hårde greens. Så det skal nok blive udfordrende. Forhåbentlig går det godt, men under andre omstændigheder er jeg sikker på, at jeg får en god oplevelse der. Der er ingen tvivl om, hvis man vil have nogle af de fedeste golfklubber i Dubai, så bør Trump klart være en del af ens overvejelser, fordi det er bare fedt.